til den første slammer fra slamholdet i år, som er Eva! Bip, bip, kunder i Superbrusen. Bip, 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 jeg forstår ikke kunder i Superbrusen. Bip, jeg forstår ikke kunder i Superbrusen. Når de råber af mig, og det er ikke min skyld, at dine gulerødder går ind til 7 kroner i stedet for 6, så... Skal du have bongen med? Jeg forstår heller ikke kærlighed. Bip, jeg forstår ikke kærlighed. Jeg er ikke forelsket, men jeg forstår bare ikke, når han ikke svarer tilbage. Det bliver 167,5. Hvorfor svarer han ikke tilbage? Bip, bip, granatæble, kode 203. Aubergine, kode 189. Jeg har brugt størstedelen af min sommer i Superbrusen. Bip med sure turister og kø helt ned til chipsene, når jeg meget hellere vil være sammen med dig. Bip, og mit hoved gør ondt. Det bliver 347,5. Jeg har ikke fået nok at spise. Bip. Men tanken om, at der igen i aften vil være alkohol i mit blod. Bip, og din mund på min og min hånd i brunt grødehår får det hele til at føles lidt. Lidt mindre udholdeligt. Det bliver 35 kroner. Skal du have bongen med? Ha' en god dag. Bip, bip, bip. Lidt mindre udholdeligt. Vi var til fest i Simon fra parallelklassens lade. Bip, der lå kornbunker i hjørnet. Bip, bip. Jeg kom 1,5 time for sent, for jeg havde haft en vagt i Superbrusen. Du havde skrevet, at du glædede dig til, at jeg kom. Bip, inde i laden sang Jesu brødre om kraner og snus. Jeg tog en skive op. Bip, bip, du sagde ikke engang hej. De blå øjne flakkede forbi mig. Det bliver 449. Bip, min veninde og jeg sad med bobler i blodet. Hun havde lange øjne, men jeg havde kun øjne for dig. Bip, vi kiggede på hinanden, og du smilte lidt, tror jeg. Det bliver 560,5. Bip, min veninde sagde, at man kan da ikke kysse med en, der hedder Jens Peter. Han hedder Jens Peter. Bip, bip, det bliver 83,5. Skal du have bongen med? Men blå øjne og lyserøde læber virkede, bip, så vigtige, bip. Senere sagde du, at jeg smagte af breezer. Du tog din hånd i min igen og smagte noget mere. Skal du have bongen med, men jeg forstår ikke, hvor meget jeg savner dig. Der er kun gået 2 dage, bip, og jeg har allerede skrevet 4 digte, 3 sange og mange tanker ned om, hvor meget jeg savner dig, bip, og lyserøde læber og blå øjne og smil, men man kan vel ikke kysse med en, der hedder Jens Peter. Bip, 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 jeg er altså ikke forelsket, men jeg savner dig, og jeg savner blå øjne og grydehår. Jeg sidder i Superbrusen, og bip, mit hoved er ørt, og sommerfuglene flyver. Bip, fersken, kode 144, forårsløg, kode 132. Bip, jeg savner dig, bip. Endnu en tankestrøm om dig bliver afbrudt. En københavner klager over, at der er for lang kø. Der er for lang kø. Jeg trækker vejret ind, for der er lang kø, og vi har 6 kasser åbne, og det er ikke min skyld, at du ikke har vejet dit bandselslik. Og der er turister overalt, og I har fri og ferie, og I kan tage på stranden eller fiskerestauranter. Jeg sidder her i Superbrusen, og jeg har siddet i Superbrusen hele min ferie. Og tror I ikke, der er andre ting, jeg hellere vil? Der er så mange andre ting, jeg hellere vil. Jeg spilder tiden med kasseapparater og bip, når der findes kærlighed og ting, jeg aldrig har prøvet. Jeg sidder her med pærevællinger af sønlolly og færdigretter, og han har ikke svaret mig i 12 timer. Og hver dag bliver jeg mere i tvivl, for selvom han sagde, at jeg smagte af breezer, at han kunne lide mig, har han ikke snakket til mig siden den aften, og jeg savner ham, og jeg savner blå øjne og grydehår og lyserøde læber. Jeg savner hans smil og hans stemme og hans grin, men jeg er ikke forelsket! Jeg tror, jeg er forelsket. Og jeg sidder i Superbrusen. Bip, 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 de
blå øjne kigger på mig, det velkendte smil, den velkendte mund, og jeg er gået i stå med en kultshaker på tilbud til 10 kroner i min hånd, og jeg er forelsket. Han kigger på mig, han er foran mig, han siger, hey Eva, jeg tænkte på, om hende, din veninde Karoline, har hun egentlig en kæreste?